Hvad nummer er du? 28. Er du 28? Nummer 28. Så skal vi lige. Yay! Vil du ikke bruge dine arme, så løber vi bare ved siden af hinanden. Ikke lidt så hurtigt. Nej, vi løber lige så stille. Hej piger! Du med, Chloe? Er du forpustet? Lidt? Ja, der er en sti herude, skat. Der er masser derinde. Ja. Afsted, afsted! Afsted! Kacha! Yeah! Kom skat, ind igennem målet. Du får en medalje. Tænd på. Kom, skal vi gå ud til Anna? Han går om det sidste ord. Nej! Hvad nu? Og vi er her i feltet med Ville og Lennart. Det går godt. Vi nærmer os 1 kilometer. Er I flyvende? Ja. Ja, vi er, ja. Kan du fortælle, hvad du har vundet? Vi skal ud og bowl nu. Jeg kan ikke huske det. Hurtigste Kom så! pige Lennart, jeg er under 5 år. Ja! Vi lægger to med nordvand, og så tror jeg skal sige babyen. Jeg vil som Nej, babyen sover. Nej. Skål i is. Skål. Skål, skat. Så jeg er snart færdig.